det er frisk fisk fanget her til morgen. Det er frisk fisk fra Hanstholm her til morgen. Ja. Som vi skal have lavet to stjerneskud. Så. Stjerneskud, det er en fast bestanddel af menuen. Ja, det er en meget stor del af vores menu. Folk kommer langvejs fra og får stjerneskud. Ulfborg Kirkeby i Vestjylland, mellem Ringkøbing og Holstebro, ligger et gammelt mejeri, hvor produktionen af drikkevarer fortsætter, om end i en noget mørkere udgave. Jeg vil ikke engang køre espresso-kaffe nu. Fordi den er stadigvæk ikke varm nok til det. Jeg kan godt gøre det, men man mangler stadigvæk lidt. Jamen det her, det er jo det er jo den gode. Det er jo, det hedder den jo rent faktisk. Det er en kaffe, du har valgt at kalde den gode. Vi har jo ikke dengang, da vi skulle opfinde for det første bare at finde ud af hvorfor skulle det hedde kaffe. Altså ja. Og det er jo det her med når du har familie med indover og svigerfar, han er jo sådan lidt af den gamle skole, og det skal jo hedde sådan et eller andet vestjysk og sådan noget. Og det var jo sådan en eller anden diskussion frem og tilbage med, om det skulle hedde hedekaffe, fordi vi ligger ude på heden, eller det skulle hedde noget andet noget. Og så blev vi simpelthen enige om, at det skal signalere Vestjylland, fordi skal vi sælge til København, jamen så skal det have et eller andet med heden at gøre, og det skal være noget herude. Ude vestpå, så det skal virke sådan lidt troværdigt og et eller andet, selvom kaffe er jo ikke produceret her i Danmark, så kommer det jo fra Sydamerika eller Indonesien, eller hvor man køber det hen, men det er i hvert fald ristet herude i Vestjylland, det var faktisk det, der var vigtigt til at starte. Nej. Det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke lige, men det gør jeg lige nu. AM posten kører først klokken 16 i dag, så det skal vi nok nå. Så ja. Ja, det gør den, ja. Og den er også, hvad skal man sige, arbejdsbordet. Den er en lille smule større på orakken, sådan så du har plads til at arbejde med begge dele, uden at man rager kaffepokken ned i mælkestimeren, mens den kører og sådan noget. Der, de små barista-modeller, de er lidt mere irriterende at arbejde med. Så ja. Ja, det kan I godt glæde til. Vi har talt rigtig meget om kaffe, og hvordan man brænder kaffe. Ja. Eller hvordan man køber det hjem. Rister, køber hjem. Ja. Og det ikke er helt ligegyldigt, hvor hurtigt og hvor hårdt man varmer på bønnerne og alle de her ting. Men det er jo bare en del af det at lave kaffe. Det er det, ja. Det der er... Det og der nu siger er... du, at... Nu siger du, at du i sin tid ikke vidste andet end hvad filterkaffe var for noget. Ja. Og helst formalt. Helst formalt filterkaffe. Ja. Det her og igennem med en Malita kaffemaskine. Ja. Det og det var kaffe, som rigtig mange vestjyder drikker kaffe. Ja. Det må man sige. Med byg og hele balladen i. Ja, fuldstændig. Så men når du så begynder at riste kaffe selv, så er det jo kun den ene del af processen for at få en god kop kaffe. Det er det, ja. Altså det første år, hvor der kommer en hel masse
gæster væltende ind her, der vidste jeg jo ikke engang, hvordan man skulle lave espresso-kaffe eller cappuccino, eller jeg havde ingen anelse om, hvad det var for noget. Vi drak jo stadigvæk filterkaffe på det tidspunkt, fordi det var det eneste, vi kunne finde ud af. Og jeg kan også mindes det første kaffe, vi fik ned fra Tyskland af, fra ham tyskeren, som der har lært mig at riste. Der havde vi faktisk været ude at købe sådan en kværn som det her, og vi kunne faktisk ikke forstå, hvorfor vi skulle have brugt en frygtelig masse kaffe for at få en for at få en god smag i, eller i det hele taget bare for at få noget smag ud af kaffen. Vi havde ingen anelse om formalingsgrader og inden vi gik i krig med det her, altså det var fuldstændig på total lavpraktisk plan, altså. Og det der, det er det, som de fleste kender som en kaffemølle. Ja, det er sådan en kaffekværn, men det er i virkeligheden bare en blender. Det er det billigste, man kan købe faktisk. Det er sådan en, jeg plejer at kalde det for en propel, der snor rundt, og så slår den kaffen i stykker. Men efterfølgende har vi fundet ud af, hvorfor at man ikke skal bruge sådan en her som kværn, når man skal lave filterkaffe. Og det er faktisk, hvis man starter med det her med at male kaffe, det er faktisk også en kunst i sig selv, fordi en kaffe, som der ikke bliver malet ensartet, det vil sige, kornene er ikke lige store i formalingen, det gør, at når man så smider de her malet kaffe op i et filter, og man har nogle små korn, og man har måske noget pulver, og så har man sådan et stort stykke ind imellem, så når vandet det passerer ned igennem filter, vand vil altid søge den nærmeste og den hurtigste vej, og det passerer udenom de store stykker, det går meget hurtigere end det, der er finere. Så ved at man faktisk bruger sådan en blender der, så øger man faktisk vandhastigheden igennem filteret, og så kommer man til at mangle nogle trækketider igennem sit filter faktisk. Og det er ikke så godt sådan noget. Det er bedst at bruge en rigtig, altså en kværn ligesom det her, hvor man har malværk i. Altså, jeg har en anden kværn her, hvor vi kan prøve at vise, hvordan sådan en rigtig, hvad hedder det? Det her, det er sådan en, hvad skal man sige, en konisk kværn, hvor man har der sidder en inderkværn i, og det er den allerbedste måde at male kaffe på, og selvfølgelig afhængig af hvor dyrt man køber sådan en kværn, jo finere jo bedre maler. Man maler kaffen, jo bedre kvalitet får du faktisk i, hvad skal man sige, i din kaffe. Altså jo mere smag trækker man ud af det, jo mere ensartet det er. Og det gælder jo sådan set om at man skal male det så fint som muligt, uden at det løber ud over filteret. Fordi jo langsommere trækker vandet igennem filteret, jo mere smag får du ud af din kaffe også. Og så er det faktisk også vigtigt, at vandet, det må ikke være for hårdt, altså det man bruger. Det er jo den klassiske, der kommer mange gæster her, der kommer mange sjællændere, de siger jo, at kaffen den smager helt anderledes her over i Vestjylland, som den smager hjemme på Sjælland. Og det er fordi, på Sjælland har man faktisk 5 gange så meget kalk i vandet, som herude i Vestjylland. Ja. Og det er det også rigtig mange, kaffeproducenter, der er begyndt at kompensere for. Og blandt andet også, man kan købe nogle filterkander, hvor der sidder indbygget kalkfilter i faktisk, hvor man simpelthen filtrerer kalken fra i vandet. Altså det vil sige, at man har en kande, man hælder vand op i, og så når man hælder vandet over i, så filtrerer man det igennem et kulfilter, og så fjerner man faktisk noget af kalken for at blødgøre vandet. Og der er så også nogle producenter, eller maskinproducenter, de sætter simpelthen kalkfilter i maskinerne for at blødgøre vandet direkte, så man ikke skal have det, men det kræver selvfølgelig, at man skal skifte filterne, men det skal man også i kanderne, så det er der ikke noget
Det er der ikke noget forkert i, men til gengæld så får man faktisk en bedre kaffesmag. I starter herude i Ulf for hvor mange år siden? Det gjorde jeg for 22 år siden. Med at drive rengøringsfirma? Rengøringsfirma, ja. Toves rengøring. Og Tove, det er din kone? Det er min kone, ja. Så det var hende, der ejede firma? Ja. Nu har vi været en virksomhed hele vores liv. Det er faktisk inden jeg var 19 år. Og det har altid været mig, så tænker jeg, at vi starter her, så skulle jeg være Tove. Ja, og hvad lavede de før rengøringen? Jamen, jeg har været brugsuddeler i 16 år, tror jeg. Ja. Og vi har haft en drivhusbyggefirma en gang. Et drivhusbyggefirma? Ja, hvor vi bygger store granerier. Ja. Så det er lidt forskelligt. Det er da noget af et... Ja. Hver gang man synes ikke, det er sjovt, så skal man jo starte med noget nyt. Og I starter ikke bare noget nyt, I starter i en helt anden retning? Ja, fuldstændig. Ja. Ja. Fra brugsuddeler til drivhusbygger. Nej, det er så modsat. Eller drivhusbygger? Ej, jeg blev uddannet købmand i brugsen, og så var jeg uddeler, og så gik vi så videre på den måde. Ja. Så kom man tilbage som uddeler igen, efter nogle år. Og hvordan begynder man så at bygge drivhuse til gartneribranchen? Det er fordi, at for mange, mange år siden, der fik vi arbejde. Jeg arbejdede på en gartneri, som med at sælge planterne til de forskellige grossister rundt i hele Europa. Og så var vi ude på Gaza en gang, eller en dag. Så var der en gartner, der ville gerne have, han var ved at skulle have pillet hans drivhus ned. Så tænkte jeg, det kunne jeg da godt gøre i min fritid. Ja. Og pille den ned. Så inden der var fandme blevet pillet ned, der var der faktisk rigtig mange gardnere, som har spurgt om de ikke kunne købe nogle materialer, om jeg kom ud og satte op ud af dem også. Så kunne jeg se, at der var lige pludselig en marked med bare det med brugt materialer. Ja. Og så, du blev sådan set nedbryder kongen af drivhuse? Ja, det kan man godt sige. Og så kom vi så også til at skulle bygge noget nyt også. På den måde kom vi i gang der. Så med årene, som gik, der tror jeg, vi har kørt med det i en over 10 år. Men de hollandske drivhusbyggere, de dumpede fuldstændig prisen, så man faktisk ikke kunne tjene noget penge ved det. Så stoppede vi. Ja. Så var det marked ligesom blevet uinteressant. Ja, det var det faktisk. Kan man ikke tjene noget ved det, så kan man lige så godt lade være. Ja. Og hvad var det, hollænderne kunne, som du ikke kunne? De byggede jo sådan nogle små... vi byggede jo store drivhuse. De har opfundet sådan nogle små... Nogle, der faktisk kun var 4 meter bred, som var bygget sammen i nogle kæmpe store blokker. Så hver sektion kun var 4 meter. Ja. Det var noget opfindelse, de havde lavet, som de, kun dem, der havde. Det kunne man ikke få lov at bygge, og det var meget billigt at bygge. Ja. Så de stod på en fabrik og lavede nogle moduler? Sådan, ja, som blev kørt ud og sat op. Ja. Så der kunne vi ikke være med. Og så bliver du brugsuddeler igen? Ja, det kan man godt sige. Ja. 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 Og det er da lidt forskel på at drive en montageforretning af drivhuset, så til at blive brugsuddeler igen. Jamen, mange af ting, det er nok også noget med tal at gøre, ikke? Ja. Altså, jeg er jo ude og lave det hele selv. Vi har jo mange ansat. Så meget af min arbejde, det er jo administration og at give en tilbud og sådan noget. Men det er selvfølgelig ikke i brugsen, det er jo helt andet. Ja. Men og det der med tal, det har du altid været god til? Jeg ved ikke, om jeg er god til. Jeg har i hvert fald altid brugt det. Det har passet i den sidste ende. Ja, det har det. Til den gode side. Ja, det må man sige. Ja. Ja. Og hvordan ender I så med at lave rengøringsbutik eller rengøringsforretning? Jamen, det var jo sådan set, vi stod og snakkede om, at vi skulle... To var i halvtid arbejde sammen. Faktisk hele vores liv. Det har ikke været mange perioder, hvor vi ikke har arbejdet sammen. Så tænker vi, for ja, det er så 22 år siden,
der fandt vi på, at vi kunne godt tænke os at prøve at lave en rengøringsfirma, så kunne arbejde ganske kort, måske arbejde 20 timer hver, og så hygge os. Altså, er det rart? Er det rart, ja. Men det gik jo ret lang tid, så var det faktisk en 60-70 timers job. Men hvor vi stadigvæk havde det rart. Ja. Og det har vi så haft de sidste 22 år. Altså, det er ikke, vi har ikke været ked af at tage på arbejde en eneste gang. Og det er meget vigtigt. Altså, men så her, nu er vi så ved at blive så gamle, at nu skal vi til af med det. Og det er jo det, vi så ser heldigt. Når man bygger sådan en større, fornemmer jeg, her i området, en større rengøringsvirksomhed op. Ja. Det kommer vel heller ikke af sig selv? Nej. Der skal jo arbejde sig der. Men jo, det kommer faktisk af sig selv, for vi alle brugte det med at annoncere. Det har vi sådan set ikke gjort. Nej. Det er fra mund til mund. Det eneste annonce, vi havde, det var på vores. Vi havde biler med navn på. Ja. Og vi fik jo flere. Vi havde, til sidst så havde vi 16 biler, der kørte rundt med reklamer. Men var det så fordi, at der bare ikke var særlig mange rengøringsfirmaer herude? Nej, der er faktisk temmelig mange. Men vi må kunne gøre noget, som andre ikke kunne, måske. Vi blev i hvert fald brugt meget. Og det er jo et område, som man tænker, det kan være svært at være så meget anderledes. Ja, men vi var nok lidt mærkelige, fordi vi tog jo, vi ville have prisen. Vi fik jo prisen for at, så vi kunne gøre arbejdet færdigt, i stedet for at tage sig lave en pris, så man ikke har tid til at gøre tingene færdige. Ja. Jeg tror, det er det, der har givet os lidt succes igennem alle de år. Og så har I haft evnen til at overbevise folk om, at det godt kan betale sig at betale for tingene. Ja, fordi vi har, ja, det fandt folk jo selv ud af, for nogle gange så fik de jo nogen en tilbud en anden sted virksomheder, som var meget billigere end os. Men så kom de fleste andre kom jo så tilbage efter en vis periode, og sagde, nu kan de godt forstå, hvorfor vi var dyrere. Ja. Og så fik vi arbejde igen. Sådan var det. Og det var vel også svært at finde arbejdskraft nok til sådan en butik? Ja, det kunne godt være i perioder. Og vi har mange, en del udlændinge, som vi fik ind, som også gjorde arbejdet rigtig godt. Problemet med udlændinge, det er den sprogbarriere, der er. Men vi kunne bruge dem i virksomheder, hvor man ikke skulle tale med så mange mennesker, som arbejdede. Hvor de begynder om natten og arbejder om natten, der kan vi godt bruge nogle udlændinge. Men til her for Jensen ved privat rengøring, der skal man tale dansk. Og det er spændt fra privat rengøring til rengøring af virksomheder. Ja, vi er... Det er jo stort og småt. Det er jo stort og småt, ja. Vi har de sidste 2 år, inden vi solgte erhvervsafdelingen, der havde vi jo alle vejdirektoratets toiletter fra Skjern, og så til Skagen, og så helt over til Djursland. Der havde vi 3 biler, der kørte hele tiden i døgndrift. Døgndrift kørte det ikke. De kørte 12-hold skift. Ja. Så det er jo også noget det stykke at komme omkring. Det kørte mange kilometer hver dag, ja. Ja. Men, og det kræver vel også specielle medarbejdere, der har lyst til at gøre toiletter rent hele dagen? Ja, det er jo ikke 2-3 latin, det er jo bare at køre. Ja. Så dem, der godt kunne lide at køre bil, så var det en god job. Ja. Altså, det var ikke sådan, som toiletter, det er ikke sådan en ulækker toiletter. Altså, det er jo simpelthen en fin. Og så har man nogle teknikker, man bruger så det, til at have med at gøre. Ja, ja. Ja. Det er helt sikkert. Fordi når man tænker på offentlige toiletter, så har man jo set lidt af hvert. Ja, men det er ikke så på motorvejene, der er ikke så slemt. Der kommer mange chauffører, som simpelthen lever der. Altså ikke lever på toilettet, men lever på restpladserne.
Derfor skal det være i orden hele tiden. Ja. Og det betyder også, at de kom der tit. De kom der tit hver dag. Ja, ja. Og så sælger I jeres rengøringsbutik. Ja. Og står man formodentlig en lille pose penge. Ja, lille. Hvis du stadigvæk kunne finde ud af at regne, så har du nok gjort det. Ja. Og så prøver så kører I en helt ny retning igen. Nej, det er ikke gjort. Sådan starter det jo ikke, fordi det starter jo mange år før, eller nogle år før. Samlet rengøringsfirma havde vi en lille firma, det her, hvor vi solgte rengøringsprodukter og forbrugsvarer ud til kantiner og andre virksomheder. Og der solgte vi også kaffe. Det var andre mærker, Mærel og forskellige andre mærker, vi solgte der. Og så og det var faktisk allerede i 14, vi startede, vi blev opdaget, hvis man kan sige sådan. I 14, der kom vores sælgerbil forbi, faktisk nede i Søndervig, holdt for rødt lys. Og på parkeringspladsen i Søndervig, der holdt der så en anden kaffemand, det var en tysker. Han holdt derinde, hans kone var inde i handel i menu i supermarkedet der. Og så tænkte han, åh, der stod kaffe der på sådan en sælgerbil. Så kørte han faktisk efter ham hen til Ulfbrød på kontoret der. Og så bankede han på ind til mig, jeg sad der lige inden for døren. Og så spurgte, om det var os, der solgte kaffe der. Jamen det var der også. Om det var noget, han eventuelt kunne sælge til os, fordi han havde en lille, eller han havde en kafferisteri nede i Baden-Baden i Sydtyskland. Så det kunne det godt være. Han snakkede under tysk, og jeg snakkede sådan set ikke så godt tysk, men det gik jo alligevel. Han hældte så en hel masse kaffe ud i hans bil, og så gik vi ind i vores frokoststue og lavede kaffe og bundet smag og den her kaffe, og det gik jo fint. Og så tror jeg, han havde solgt en hel masse kaffe, men ja, der vil vi ved at være færdigt, at det er ikke sådan helt præcis det, som vi godt kan lide her i Danmark. Det har sådan lidt andre, og det kan godt være vores vand, og ting sagde over kaffen, skal vi lidt anderledes her i Danmark. Så sagde han, det er jo fint nok, så han prøver, og hvis det er interesseret, så han godt prøve, om han kunne udvikle noget til os. Når kaffe, vi kunne sælge. Og det var så fint nok. Og den han så kørte hjem, og når han kom hjem fra ferien, da han var på ferie i Søndervig, så ville han jo til hjem og prøve at lave noget. Og der lavede han så forskellige nogle typer. Det er faktisk de typer, vi har derovre nu, som her den fine, og den originale og den gode. Det er de tre kaffetyper, som vi arbejder på at lave. Men det gik jo faktisk det meste af et år, inden vi havde ramt det helt rigtigt, som vi synes vi kunne bruge. Kanal Vest følger det lille håndristeri Hedekaffe i landsbyen Ulfborg Kirkeby i Vestjylland. Her har mand, kone og svigerforældre skabt deres drømmetilværelse langt fra Alfavejen.